Ja. Jeps, velkommen til backtrading af McDonald's på en Teams swing trade. Det her, det er... Vi har jo kendt, at en Teams swing trades, de er nok mere favorable i øjeblikket end dags swing trades, som vi ellers normalt gør. Og mange af os, vi har de her funded konto, eller konti, hvor eller demo konti til fundet konti, hvor vi skal være ude fredag kl. 15:30, og så kan vi købe igen om mandag. Det tager vi ikke mega meget hensyn til, men generelt så prøver vi at se, om vi kan lave lidt af McDonald's her. Så vi kører bare de her backtrading. Vi har aktien her, som har været bullish et stykke tid. Lad os lige kigge ud på en anden visning. Og lave nogle fine S-curves, så det er jo rigtig fint. Lige nu ligner det, at vi er i gang med at lave et flag pattern her. Og der kommer en eller anden form for udbrud. Jeg vil ikke lægge mig fast på en strategi som sådan. Så derfor så synes jeg, at vi tager de handler, vi nu ser. Og som jeg ser det lige nu, der har vi haft en god pullback, og vi ligger nu ved en support. Og rent faktisk så er det en resistance, vi går igennem. Vi har 5 bærelys, eller også bullelys, så vi kan nok godt reteste en lille smule ned, før vi kører. Så jeg synes, vi lige lader det gå et enkelt lys mere for at se, hvad den vil. Og så kan vi se, om vi kan begynde at finde en strategi på at komme ind her. Det er ikke en tweezer top her. Så skulle den være startet og åbnet, lukket og startet samme sted. Men det er der jo tæt på. Det, når den er sådan her, så kan det godt være lidt et bearish tegn på, at vi skal ned. Lad os se. Så fik vi i hvert fald retesten på de her 5 lys her, og vi er nede ved den her support. Så lige nu, så tænker jeg lidt, at vi lige giver den, lige lidt at leve af. Vi behøver ikke at kaste os over handlerne. Klokken den er 13:30 her på den her fine dag her. Og vi kan se, at når vi har købt op her, så er det helt naturligt, at vi laver den her retest. 14:30, og så har vi et lys tilbage på dagen. Og det bliver sådan et high-wave candle. Jeg tænker, at det, jeg godt kunne tænke mig, det er, at vi retester ned til den support, vi har hernede, for de lys herovre, som også hænger sammen med bundene herovre og bundene her, så vi kan lige blive pinget ind på en retest. Skal vi prøve det? Skal vi se, hvordan det er. Jeg har en long position på. Der. Når jeg lægger den ind, vil jeg lige prøve at zoome ind her, så prøver jeg, når jeg har fundet supportlinjen, og så lige lægge den lige en lille snas over. Og det er ikke meget, den skal gabe ned og hente os op her. Men ja, sådan det. Vi har 1,2 her. Så ser vi ikke, vi kommer ind på den. I en eller anden form for breakout af den her flag pattern. Vi ser det dalende volumen også, som godt kunne indikere, at der kommer et breakout lige med. Vi er ikke inde endnu, og det kan godt se ud som, at vi bliver skipped. Giver den hele tid. Nej, vi kom ind. Fint bullish du op, og så har vi en retest. Vi så jo det her som en retest på dagen før, så det her er så retesten på en lidt mindre kurve, og det kan sagtens være noget af det her, vi ser, som vi fortsætter op. Så det kigger vi på. Der er meget, der peger på, at vi skulle have set de her lys som vandet i stedet, hvor vi vender, men, og det er også fint nok, der var vi jo ikke inde, vi er først inde nu. Og nu fast. Okay. Vi har et grønt lys, og vi har været inde. Vi har faktisk kun været inde 3 lys, så der er ingen grund til at flytte stop vores endnu. Træk lige den her lige ud. Ja, vi er tålmodige. Vi har nogle rimelig høje wicks her. For mig så peger det på, at det her det kan godt være starten på et større retest. Nu ser vi. Må det ikke 100 MA holder hånden under os. Det håber jeg på. Giver vi den lige the benefit of the doubt. Og det var meget godt. Så er vi i hvert fald lidt over break even. Vi har været inde i 6 lys, så vi flytter stop loss
til 148,88. Så mister vi nok cirka 0,7, hvis vi står ud nu. Og vi har stadigvæk 100 af der holder os over. Det er ikke så dumt. Okay. Ja. Sådan der. Så kommer vores breakout. Og så er der et spørgsmål med så kraftigt lys, at vi er oppe ved support nu. Med så kraftigt lys, det er et temmelig bullish tegn. Og vi har ligget og samlet. Så jeg tænker faktisk, at vi skal være lidt flabet, og så prøver vi at rykke den her op til 2R. Se om vi kan få 2R på den her. Det er lidt aggressivt at gøre her på den første trade. Men det er sjældent, vi ser så kraftigt bullish lys her. Trods alt. Ja, det var måske ikke helt dumt. Nu ser vi. En helt naturlig retest af det her long day candle. Vi kan faktisk sagtens komme helt herned til 253, før den S-curve opad igen, eller fortsætter opad. Jeg synes, vi flytter vores stop loss igen. 249,91. Nu mister vi under en halv R, hvis vi bliver stoppet ud. Og den der. En textbook S-curve. Hvor er det fint. Hvor er det fint. Og kommer den ned til en form for support, vi kunne have set tidligere. Det er ret at vide i forhold til et entry point til ellers. Den her været svær at lige skære her. Men jeg havde nok sat en entry her omkring på toppen af lysene herover, hvis jeg skulle ind her på den her. Okay. Og der ude til 2R. Har du den her? Ja, 2,57,51, ja, okay. Jeg føler lige Peter op i øjnene. Ja, har den. 2,04 er, var det. Smukt. Man får næsten tårer i øjnene, og det er da en fin måde at starte en backtrade. Det eneste indspark, jeg har, det er, at jeg tror, vi gik hen over en månedsafslutning. Eller en uges afslutning, mener. Det gjorde vi også her. Men det var også det, jeg sagde før, at det tager vi ikke hensyn til. Ah, sorry. Yep, fint. Ja, okay, vi zoomer lige ud, og vi er opmærksom på, at vi ikke er på all-time high, og det var lige det, jeg ville tjekke, og for at se, hvad har vi af resistance-linjer over os. Lad os lige se. Så vi har et niveau heroppe omkring, lad os lige tegne en linje heroppe, så vi er bevidste om den. Og vi ved godt, det er en zone-agtig, og vi kunne sagtens have lagt den, her, det gør vi i stedet for at interagere den med mere. Som kunne være en eller anden form for opfang. Det jeg tænker lige nu er, at med den her meget høje upper wick, så kunne vi godt få en retest. Og lad os se, om ikke vi kan komme ind hernede, hvor, som vi talte om lige før en gang til, på en bullish trade. Vi vil gerne fortælle aktien, hvad den skal gøre. Og så kan den så vælge at gøre, som vi gerne vil. Vi planlægger for aktien. Sådan der. Alright. Så ser vi, hvad der sker her på McHappy Meal. Det var en fin S-curve. Lad os se, om ikke vi får en lille smule S, det tror jeg, vi gør. Hvad kan vi lige umiddelbart lære af den her? Det, jeg sidder og kigger efter, er, når jeg bliver skidt på sådan en handel her, nu er Simon her ikke, det plejer ellers med hans mesterstykke at blive skidt på handler, for han sætter entry for lavt. Men jeg ved, at han ser optagelsen. Så det man kan gøre er, at man kan lige zoome ind og se, hvor er det, hvor kunne jeg være kommet ind. Og først kigger lige hernede, hvor vi har de her lavere wicks, det kunne være fint at komme ind og se, hvor er der nogle toppe, som det passer med. Og vi har jo toppen på de to nederste lys her. Og det jeg også kigger på, det går herud, er der et eller andet. Og den er sværere her, så der er lidt, måske de to toppe herovre, der var jo blevet skibt. Så det siger på mig er, at vi skal, når vi prøver at komme ind på en retest på McDonald's, finde de her supportniveauer, og så gå ind en lille smule over, altså sådan her omkring. Og der, vi satte den for lavt, for jeg satte den på kroppen af de lys herovre.
Og det er sådan nogle små nuancer, man lige kan finde. Lad os lige give den, vi giver den i et par timer, og så skal vi. Nu er vi den 21. her. Øj, det har været en fin handel, Anders. Okay, vi har en doji, og vi har en hammer på hovedet og på toppen. Det kan godt være et bearish tegn, så jeg synes, vi umiddelbart lige lukker den her, og så giver vi den lige lidt tid. Det vil ikke undre mig, at vi får sådan en tur ind her. Efter eneste gang, vi har haft en tur op, så får vi en eller anden form for flag pattern, der går i hvert fald halvvejs ned, og jeg tænker, at den skal handle på det niveau, hvor vi var lige før. Så nu giver vi den lige, vi giver den lige lidt at arbejde med. Jeg kan se, der kom vi ned på toppen af det lys herovre. Det kunne faktisk godt være, at giver den lige lys mere. Der er en masse af ubeslutsomheder her på toppen. 3 Highwave er faktisk i fjerde med den her også. Søren, lidt det vi talte om ude på hvad hedder den, tech support i dag. Hvad er en Highwave Candle? Det her, det er et, men de her, de er meget kraftige. Og så har vi den her shooting star. Ja. 4 røde lys. Jeg tror godt, vi begynder at se, om vi kan komme ind i en bullhandel igen. Og hvad var det, vi lærte lige før? Vi havde de her bundhandler. Lad os se, om vi kan nappe den her omkring. Sådan her. Med stop loss under 100. Ja, den er altså fin at have dernede. Giver vi den lige. Fy for køber. Det kan godt være, det kommer. Det er godt at se, det er det her. Men det kommer ned til en support her, lukker lige her. Så det kunne godt være, det her, den vender. Nu ser vi. Det ser ikke helt sådan ud. Uff. Ned og interagere med 100 MA. Og det er derfor, at vi ikke lægger vores stop loss på vores supportlinjer, men vi lægger den under, fordi vi gerne vil ned lige og interagere med. Der er en hel masse købsordre, der er bundet op på den her 100 MA, og det er det, der presser prisen op. Og her er vi igen. Nu har vi så vores high-wave candles, vores doji's hernede i bunden. Så fuldstændig ligesom, at det her op, det signalerer ubeslutsomheder. Hvor skal vi hen nu herop? Så ser det også hernede. Så det her, det kan godt være et tegn til, vi skal op af. Vi er i aktien nu, og vi har kun været inde i 4 timer. Det her er nok sådan en dag, hvor man, når man ser det her, og man ikke må flytte til stopløs nu, og så går man ud i haven og kaster bold til hunden et par timer. Vi har også sat stopløs et pænt tæt på 100 MA her. Måske også lige tæt nok på. Så bliver vi stoppet ud. Okay. Sådan er det. Kunne vi have forudset det? Vi havde jo det her bearish tegn herop, men vi var nede ved support. Ja, jeg synes, det er svært lige at se det her dybe dyk. Men som jeg talte om lige før, når vi har haft en tur op i særlig grad, sådan en kraft ind, så plejer vi gerne at kunne retest. Vi kan se det samme skete her med en halvvejs ned. Ikke? Nå, lad os se, hvad der sker. Vi har en hammer hernede på bunden. Så 100 MA er en kraftig supporter, det ved vi det fra tidligere, lad os lige se. Det er ikke så tit, det interagerer med 100 MA. Okay. Vi nærmer os earnings. Henrik, kan du lige ops på den? Der er 3 dage ud til det. Ja. Og sidste dag, den 25. og sidste time her, den 25. Der lukker vi også kraftigt ned. Så det er 2 dage med rimelig kraftig afsætning. Det, jeg egentlig synes er interessant, det er starten på den her dag. Her, hvor vi har mega kraftig afsætning, og så egentlig så samler vi styrke hen over forrest, og så skvatter vi længere ned her efter dag. Vi har brudt den her neckline. Vi lukker på dagen under den her neckline, vi har her. Vi tegner den ind. Og vi har en bearish hammer, så vi kan jo i bedste Jakob-ånd prøve at sætte en retest op, bearish,
Hvad siger du, Jacob? Vil den her virke? Det ser meget fornuftigt ud. Det er vi også lige på neckline. Lige præcis. Vi giver den, vi giver den muligheden. Og så kan jeg godt se, at jeg har min profit taker under, 100 MA her. Men altså, nu prøver vi. Boom, vi bliver wicked in. Nu ser vi, om vi bliver wicked ud og mister vores to ærmen sammen. Det kan godt se sådan ud. Det er tæt på. Det gør vi højst sandsynligt. Bum, ude, to her. Så det, vi vandt lige før, det har vi smidt igen. Lad os lige analysere den her en lille smule og se, hvad gjorde vi galt her. Vi ramte, vi kom ind lige på bund af den her trend her. Og det markedet er mega choppy i år. Og det her, det har vi gjort et antal gange. Så ligesom man tror, okay, nu har jeg styr på trenden, og den lukker under neckline, wugger, så neckline, den er, det er den support, og så vender den. Det, der taler imod den her bærhandel, er den overordnede trend. Den er stadigvæk bullish. Vi havde lukket og lavet en lower low, men vi havde ikke lavet en lower high under en lower low nu. Ja. Det er ikke så tit, vi ser de her V-bottoms hernede, som bare skyder op. Men det kommer. Og vi kan se, at vi er lukket over 100 MA igen. Men hey, vi er jo i 0, så det går nok. Så lad os lige se. Hold nu fast. Det kan jo så godt være, at vi er skiftet til en bearish, og det her det er så en bearish S-curve ned. Det gode ved McDonald's er, at alt det, vi kan huske fra SPY og den større teknologimarked, det gælder ikke for McDonald's, fordi det er en helt anden segment, det er en helt anden branche. Den har lidt sit eget liv. Og vi nærmer os earnings, så jeg synes ikke, vi tager nogen trades, før vi kommer ind i earnings. Det, jeg egentlig forventer, er, at der bliver købt op til earnings. Enten bliver der købt op, eller også bliver solgt af op til earnings. Og lige nu ser det ud til, at vi har en bearish S-curve, så vi skal længere ned. Men lad os nu se. Vi klikker den bare lystigt frem til earnings her. Okay. Det var en eller anden form for bearish S-curve. Vi har ikke fået vores earnings nu. Vi kommer i næste kanal. Men vi ligger nu ved support her på 200 MA. Så lad os se, hvad der sker. Der var earnings. Er det næste morgen, det her? Det er næste morgen. Og det, i forhold til, hvordan aktiemarkedet plejer at agere, så enten så køber aktierne op i forventning til et eller andet i forventning til earnings, eller så sælger de af i en eller anden forventning op til earnings. Og så ser vi ofte den modsatte reaktion dagen efter. Og det er det, vi ser her. Så fordi det er så, vi har et kæmpe skvulp lige nu, så venter vi lige og ser, hvor det vil hen. Og lige nu kan du godt se lidt bullish ud, vi havde. Vi havde gode earnings hernede. Så her til starten på dagen, der er der for et knald på. Det, som jeg har lagt mærke til med McDonald's, når jeg har handlet den, eller backtrade den her på den seneste, det er, at den starter gerne ud tidligt på dagen, med et langt lys, og så sker der ikke det store resten af dagen. Så for eksempel den dag herover, masser af bullishness, og så sker der ikke noget resten af dagen, og dagen efter, der har vi en kæmpe bevægelse, og så sker der ikke rigtig noget. Og så næste dag her, gapper op, laver noget bevægelse, så, og her igen, det her det er også en start på en dag. Så vi begynder at se nogle trends, som aktien plejer at lave. De plejer at lave nogle sjove bevægelser. Og her også, gav op for morgenstunden, køber op, så nu forventer jeg, at den kommer til at ligge i det her resistance-område, er det jo nu, fordi vi er under. Og så kan det godt være, at vi også køber op af dagen efter. Så det, vi kigger efter, det er omkring 14.30-tiden, om der er nogle tegn, til vi skal ind. Det er sådan en strategi, jeg har kigget lidt på, efter en af mine dygtige trader, han fortalte om den anden dag. Ikke godt, Jacob?
Det er meget, der tyder på, at earnings har været kraftig og har sat gang i noget her. Vi har double bottom her, skyder op, så egentlig så bør den komme ned og reteste. Det her, det kan godt være, at det her, det var retesten her. Okidoki. Ja, det er nu rigtigt, jeg kan skrive over i chatten, at vi udvikler hele tiden på sådan hjælp. Okay, jeg tænker, at vi vil se, at vi kommer ind på en retest her på den her. Og før vi gør det, så skal vi lige finde ud af, hvordan plejer den at være? Hvordan plejer den at se ud? Vi er enige om, at de har de her voldsomme bevægelser fra starten af. Og det er fint at se på. Og det er ikke fordi, at retesten er kæmpestor. Se, der er noget retest her på den her, når den er i retning, så retester en lille smule op, og så kommer den ned. Og her retester den slet ikke. Den lukker her, og så gaber den ned og fortsætter ned, som om intet er hent. Så det kommer lidt an på det momentum, der nu er. Fordi vi har det her røde lys, så kan det godt være, at vi kan få en lille smule retest og komme ind på det. Jeg kan, og det ved I jo godt, de fleste af jer, jeg vil helst ind på de her retests. Og så er ikke en værhandel, men en god handel. Der. Og indlægsvis 1,2. Der. Hvad tænker vi om den? Ser den ud til at kunne lykkes? Jeg vil køre den længere ned, Peter. Prøv at se, du har en dobbelt bund på den nu, som nok skal ned til neckline på, tror du ikke? Jo, men så vil jeg tage den hele her ned, men det, jeg skulle ikke, det er mest på grund af det, den plejer at gøre her efter når vi er i en trend, og den laver de her lys, så plejer den ikke at reteste så langt ned, men det går for, du ret. Ja, men lad os da se. Lad os give det her, forsøg, og så kan vi altid, se om... For jeg ved, du har også backtracket den her helt vildt. Lige nu ser det ud, som om du har ret ind. Så er vi i hvert fald nede ved den her neckline hernede. Det er over 100 af mig. Så bør den jo vende her. Det gjorde den ikke. Og så siger Torino, at vi skal hente til den her neckline her. Altså, vi giver den lige et lys mere. Der er vi i hvert fald nu. Klokken 11.30. Vi giver den lige, hold nu kæft, en bæredag. Men det er jo alle dem, som tog profit her og købte op her, de tager profit, og det presser jo prisen ned. Der bliver køb, fordi de synes, de får aktien billigt, på grund af, at vi har en bullish aktie ned, så endelig så kan vi få den billigt, så køber, og så derefter tager de profit, og presser prisen ned. Jeps, High Web Candle, ved den her support, lad os prøve en breakout og sige, okay, normalt hvis jeg handler high web, så vil jeg lægge den helt ned til, men nu kan vi lægge den lidt over 100 MA, fordi det ved vi, at den her resistance linje. Og så lægge den her herned. Sådan der, så har den netop bevæget sig på. Fortsætter den bare trenden, så bliver vi aldrig penge ind, og så sker der ikke noget. Vender den og laver V-bund som herover, jamen så kommer den op. Det kan jo godt, altså vi laver jo higher highs her, så det kan godt være den trend, der nu ser vi lige. Den bliver afvist af 100 MA, og det er derfor, at jeg lægger med entry over. Jeg tror, vi skal længere ned nu. Ja. Den kommer vi ikke ind i. Okay. Vi giver den lige, the benefit of the doubt hernede ved vores neckline-linje fra tidligere og 200 MA. Der er knald på bjørnene den dag. Og så alligevel, så bliver der købt op sidst på dagen, eller sidst på den her time. Det her, det er jo også første time på her den 2. maj. Så det er den første handelsdag på måneden, hvor vi gapper op og sælger af. Yep. Vi går videre. Meget kraftigt. Kunne vi have handlet det? Var der nogle tegn til det? Altså, vi havde den her lavere top her, der går nedad, ikke også? Men det vi talte om lige før, vi havde også en opadgående, så jeg synes, der var mange signaler, der pegede i begge retninger. Vi ligger generelt, så er det svært at handle i de her
lige der, hvor der er de her trend reversals, når vi ligger og chokker lige ud, og det har vi gjort her i en, ja, det er jo faktisk en hel måned det her, fra april til maj, hvor den ikke bare ligger og kører lige ud. Nå, der var et bear 10 EMA. Der var et bear 10 EMA der, ja, det er rigtigt. Så hvis havde vi brugt den strategi, så ville vi komme igennem. Det er du fuldstændig rigtigt. Når I ser de ting, og jeg ikke ser dem, så må I gerne sige til. Ja, den er også, den var gået rigtigt. Så lad os se, hvor vi skal hen nu. Har vi nogle supportlinjer under os, der kan samles op? Og vi kunne sige, der var en der. Var under top der, og de har bunde og top herover os. Det tror jeg er den næste. Jo. Lad os se. Den er vi nede ved nu i hvert fald. Bum. Og en hammer nede ved support. Ja, vi giver dem lige lidt mere at leve af. Klokken er 12.30. Og det er jo 12.30 amerikansk tid. Det følger det amerikanske marked. Jeg har ikke ændret det nu til det danske. Også fordi det er mest amerikanske aktier, vi handler, så giver vi mere mening. Okay. Vi har en... One White Soldier her. Og en hammer herover. Så lad os se, om vi kan lave en long handle her. Med et breakout herover. Lad os stoppe vores, når den ikke allerede, hvor den skal. Den er ikke helt lige så god, fordi vi har altså nogle resistance linjer over, som vi skal igennem. Så the path of least resistance er faktisk nedad, hvorfor vi måske lige inden vi ser den her handel, skal overveje, om vi vil have den bearish. Ja, tag den bearish der, på 10 EM, ikke? Ja. Den trænger virkelig til at reteste efter så mange røde lys, ikke? Ja, men jeg ved ikke, det ved godt, hvad du har. Det var fuldstændig ret. Og det var også det, the path of least resistance er nedad. Så gør vi det. Skal ikke hedde sig, at jeg ikke er lydhør over for forslag? Jeg havde bare sat det op som en limit sell op på 10 EMA, som lige skulle fanges derop. Helt herop? Ja, længere endnu op. Der. Ja. Den sagde ikke helt dumme ud. Hey, vi prøver. Det er tæt på. Jeg tror, at vi er blevet skæbt indtil videre. Det er vi så ikke nu. For helvede, Jacob. Næste gang, så er det dig, der kører det her. Så er det jo spændende at se om. Men jeg har nok sat i bagklogskabens uendelige klare lys. Så den resistance, der var der med, den har jeg sat som mål. Og så har jeg rykket min stop loss ind efter det. Ja. Enig. Generelt det der med at lægge sin profit taker over en linje, man har tegnet og identificeret, det er en dårlig idé. Så vi ser, om vi kommer derned en gang til, og så tager vi profitten her. I de her 78, må det så være. 88, hvis jeg kan danne tallene. Vi har været inde i handel 1, 2, 3, 4, 5, 3. Vi er nok til, at vi kan flytte vores stop loss ved næste røde lys. Så kom der. Lad os lægge stop loss der. Det er en dårlig handel, for vi mister mere, end vi kan tage. Men det er jo, sådan, det er nogle gange. Uff! Det kommer nok til at koste os... 0,7 her. Jeg vil sige, at trenden begynder at være opadgående her, ikke? Vi ligger lige under den her support her. Jeg vil umiddelbart sige, lad os lukke handlen her. Og sige, at den går imod os, og den er gået imod os. Altså, lige efter den var nede. Så vi lukker den her, Henrik.
248-22. Ja, har den. Vi er i minus 1,21. Du er jo, du er jo et springvand af gode nyheder. Jeg tænker, vi kommer til at slås med den her 248-90 linje her stykke tid. Nu ser vi. Ja, så igen. Det var godt, vi kom ud nok. Hold nu fast. Lad os lige se lidt på det her. Kunne vi have set det? Problemet altså, er, når du var, du var jo i gang med at sætte en handel op på den. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Men hvis vi nu går lidt længere frem og siger, når man er inde i en handel, særlig grad hvis handelen er den anden vej, så glemmer man helt at se efter de tegn, som aktien nu viser. Og her har vi jo noget, der godt kunne ligne en double bottom, ikke? Lidt af tegnet. Og hvis det er en double bottom, så skal vi jo ned og se, om vi kan ramme den. Og så har vi jo retestet necklinen her. Det var den der. Og nu er den skulle af. Okay. Ja, jamen, vi har for at lære. På sigt så er vi også for at lave penge. Men lige nu der er vi for at lære. Og vi husker på, at vi er langt under all time high. Den har vi måske heroppe et sted. Lige tager den ind. Ingen er sikker på, at det er den. Det er den nok. Langt under den. Og vi har toppe, der går nedad, så jeg vil være varsom med at gå ind lige her, for det kunne godt være, at vi har en trendline, der går ind, enten sådan der, eller så bare ned for kroppen her. Men vi er stadigvæk ved at være der. Og bum. Og bum. Det var en stærk comeback fra en stærk retest her. Men jeg vil gerne have, den bryder den her på et tidspunkt. Så et eller andet sted, så er vi jo stadigvæk på en lidt længere bane, måske vi stadig lidt bearish i vores tanke. Nå, hvad har vi i dag? 9.30, første lys på dagen. Ned og reteste 100 MA. Spørgsmålet er, om vi skal prøve. Er vi ikke bullish nu? Vi prøver lige et lys mere. Vi var nemlig ikke bullish. Hammer på hovedet ved toppen. Nu er vi to nede med. Nu skal vi garanteret ned og retaste den her linje. Nu bliver det spændende at se, om vi vender, og så får en top, der er højere end den her. Jeg vil have den, før vi går ind i noget long, så skal vi gerne over den her, og også rigtig gerne over den her. Og så i mellemtiden, så kan vi jo bare handle noget andet i virkeligheden. Ja, der har i hvert fald en hammer. Og vi har en til. Det passer jo meget godt med den her supportlinje, vi har her. Altså, to hammer kunne jeg godt have fundet på at handle på. Ja, hvis ikke det var fordi, vi havde 100 MA lige i over snotkassen. Ja, du har helt ret. Det var meget godt, vi gjorde det. Men så har vi jo igen, det her er jo så heller den 10 MA, for den ligger på 10 MA. Det er svært at lave, Peter. Det er ligesom, man kører i en kanal, ikke også? Jo, lige præcis. Og det tager noget tid at identificere den her kanal. Det tager noget tid at identificere den. Men jeg synes, vi har noget her. Ikke? Og det her, der er intet, der holder en for at tegne de her ind, og så teste af. Det undrer mig lidt, at den vender her, men der har vi selvfølgelig noget support herovre. Lad os bare køre videre. Og det er med de her handler, der er ingen, vi har ikke travlt. Vi skal ikke skynde os med noget som helst. 9.30 igen, et langt lys her. Retester gapper ned og handler op. Og det her, nu bliver det chop city, vi kommer til at lægge i. Der er tre support resistance linjer, der bare interagerer i vildskov her. Så vi gør ikke rigtig noget, før vi er ude af det.
Vi udnytter det der tålmodighed. Nu kan det være, at vi kommer op og procenten grønne. Det var dejligt. Det gjorde vi ikke. Jeg tror lige, vi klikker en dag ud. 13.30, det er en 30. eftermiddag, det her. Vi går bare... Den generelle trend, den er for ned af grunde, og sådan lidt komprimerende. Man kunne jo sige, at vi har mindre og mindre kurve her, og hvis vi ser det en dag mere, så kommer der jo en eller anden form for breakout herovre, hvis det er et pin-up pattern, vi er i gang med at lave. Det er svært at sige. Den er godt nok, godt vi traded den der tilbage i mig. Der havde vi et breakout, bare den anden vej. Tydelig kompression. Ja, ikke også? Inden for de næste tre lys, der sker der et eller andet. Ja, og hvis det er sådan, at vi beslutter os for, at det er, så prøv at, så lad os se, om vi kan sætte en handel op på det. Det er ligegyldigt, hvordan det er. Path of least resistance er nedad. Er vi enige om det? Vi har tre stærke support resistance over os. Og 100 og 200 ligger stort set oven i hinanden. Den generelle retning er for nedadgående. Derfor tænker jeg, at det her skal være en short handel. Og den vil jeg tage på et breakout, når den kommer ud. Herunder. Have mit stop loss over den her linje her. Godt, vi lige skal lige flytte. Lidt op. Og så tager profilen ned ved den anden linje, og så tager den her ene her. Lad os se, om den kører. Okay. Mega meget volumen her. Sidste lys og første lys næste dag. Og vi er faktisk ude over stop loss, hvilket betyder, at jeg normalt vil lukke min handel her. Men vi kan se, hvordan 100 og 200 bare virker. Og den her nede også. Jeg giver den et lys mere. Ja, jeg var for hurtig til at lukke den. Men jeg har jo ikke tabt nogen penge. Så kan vi bare sætte den op igen. Der er ikke noget i vejen for det. Og så har vi den der 1,2. Lad os se, om vi lige kan blive retestet op og komme ind i den her. Det kunne vi. Vi giver den lige lidt at leve af her. Trenden, den er for nedadgående, der bliver nu derinde i næsten en dag her, 5 lys. Og derfor så rykker vi lige vores stop loss bare en lille snas. Og kan I se igen, det første lys på dagen, mega meget bevægelse, det næstkommende noget mindre. Så hvis man kan sætte sin handel op til, at man får taget profitten på det første lys, det gjorde du sidste uge, kan det ikke passe, Jacob? At du havde en handel, hvor du kom ind lige inden lukketid, og så tog du faktisk din profit dagen efter på det første lys. Jeg tror, det var 2 eller 3 lys inden, så man er en styrtdykket også bare der. Ja. Jeg tror, vi er der. Er det ikke det? Nej. Var den ikke. Jeg tænker, at vi lige skal flytte stop loss. Jeg blev så grebet af iver, at jeg glemte at følge med der. Sådan der. Ej, det er tarveligt, det der. Vi tager lige og flytter den her en lille snas op. Og vi er stadigvæk inde i handen, det ved vi godt. Men... der er simpelthen ingen grund til at... sådan der. Det der. Nå. Og mens vi har siddet og backtraded, der har vi fået medlem nummer 100. Det er Jane. Det er fedt. Det er super stærk, en fornøjelse. Hun er så ikke med i aften. Men ser du optagelsen, Jane? Velkommen til. Og... vi har nu et resultat, der hedder minus 0,04, så vi er basically break even. 0,04, ja, okay. Yes,
Jamen, det er jo en fornøjelse. Nå, lad os lige se. Vi ligger igen ved en neckline. Og det her, det er skismål neckline. Vi har 1, 2, altså, lukker vi under den her. Og kæft, hvor har Jeremy sagt det her mange gange. Og jeg tror også, jeg har sagt det på gange her i løbet af i år. Ikke? Så skal vi bare mod syd. Klokken er 12.30 på dagen. Og siden vi er kommet ud af en trade på dagen, så vil jeg normalt, hvis ikke sætte en trade op samme dag igen. Men det er ikke, fordi jeg har en regel imod det en. Så jeg tænker, vi lader dig lige gå en time mere, mens vi nyder livet hen over frokosten. Og så lukker vi under. Peter, jeg har set nogle gange, at dagen efter, hvis den så gapper under den her neckline, så kan man sætte en limit sell op på neckline, eller på den her neckline, hvor den lige retester op til, og så den dykker igen. Det var lige præcis det, der var min tanke. Så lad os forberede det, og sige, at vi giver den lige tre lys mere. Vi så havde vi jo nok sat det op på det her lys, ikke? Og hvor vi føler, har retesten der. Skal jeg lige her og dykke. Det kan blive helt... Og stop-loss ligger faktisk fint over den her support her. Vi kunne godt trække den tættere på, men jeg tror, der er noget bevægelse i den, så vi trækker den her den anden vej. Det var sådan, at du tænkte også? Ja, 100%. Kan I huske, hvad der skete heroppe sidst? Det ligner det her en del. Det her, det er Morningstar Reversal, som er et bullish tegn. Nu er vi inde. Nu ser vi. Okay. Henrik, vi er nede der igen. Ej, den er der over bakken. Jeg kan næsten ikke nå at følge med i Excel-spreadsheetet her. Men, ja. Nej, men så er det godt, du er så dygtig, at det går nok. Og det er simpelthen, vi ser en gentagelse af det her, ikke? Og spørgsmålet er, om vi nu skal så lige så langt op. Altså, jeg tror, vi kommer højst heroppe og vender. Peter, det der sker i den her, vi laver fejl her, det er, at vi sætter handlen op midt på dagen. Vi venter ikke til, at den er gabet ned. Det sidste lys, der er, det er en ny dag også. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Det er fuldstændig rigtigt. Vi sætter den op på klokken 14.30 og i stedet 15.30. Ja, vi lukker over den der neckline på dagen. Ja, og så havde vi jo aldrig sat den handel op. Så det var jo en taktikfejl fra min side. Nå, vi giver den lige... Altså, for mig at se, så er det her en bearish escape. Nu giver vi den lige, vi giver lige et liv. Man kan jo så sige, hvorfor satte du ikke op heroppe? Og det er simpelthen fordi, at den her skide linje her, det er stadigvæk en supportlinje. Og den kommer stadigvæk til at interagere her. Og vi så lige før, hvordan det drillede. De der linjer, de virker, og den skal man respektere. I særlig grad, hvis man er så flabet og tegnet på skærmen. Ja. Giv dem lige på lys. Hvad siger du? Næsten en tweezer. Er det det? Det er det faktisk. Klokken 9.30, det er der. Prøv lige at se, hvor lidt bevægelse er klokken 9.30. Sådan. Nej, gud da dig, det er næste lys. Hvis det er det, så er det jo et bullish-tegn, mega bullish-tegn. Kommer hernede til at vende. Med en lille bitte hammer. Har vi modet på en long-handel mere? Altså, vi lærer kun ved at prøve os frem. Det, der taler imod den her, det er, at vi har bare 100.000 support lines over, eller resistance lines over os. Og for at tage vores ene 1,2 er, der skal vi over to af dem, jeg tror, de store. Ikke? Hvor intet våger. Det er rigtigt. Det er bare noget, vi leger. Det gode ved den her er, at vi kommer stadig igen. Sådan ser vi igen. Men jeg skal love for, om vi fik interageret med vores supportlinje her klokken 9.30 om morgenen.
Vi giver den lige, vi giver den lige lidt mere liv. Jeg tror faktisk, vi giver den resten af dagen liv. 14.30. Og så en mere 15.30. Altså, ja, vi ligger og komprimerer her på linjen, ligger og samler styrke her på linjen. Vi har en supportlinje under os, der er kraftig, men den er skisvorskraft. Og så har vi de her tre store, plus alle de andre moving averages over os. Så den er lidt besværlig at handle, og skal den nogen steder hen i mine øjne, så skal den ned. Med mindre der sker et eller andet i. Så vi giver den lige en dag eller to mere. Så det her, det er den 17. Vi gaber op fra starten af dagen, sælger ned til linjen. Og så forventer jeg, at nu bare vil ligge op hernede. Nej. Har vi en dobbelt top her. Klokken er 11.30. Det kan godt være starten på sådan en tur der. Nu ser vi. Den over forrest, der plejer ikke at være meget energi i den. Men så lad os se, om vi kan sætte en bear op på en retest herop til. Så skal jeg lige have min computer til at vågne op. Ja, jeg havde befølgelsen. Så har vi en mere, hvor vi lige kan blive penget ind, hvis vi er heldige. Ja. Okay, det var den 18. Så nu starter vi på ja, det var så den 17. Nu starter vi den 18. 9.30. For helvede! Vi havde retningen rigtig. Men hvorfor tog vi den forkerte entry? Den lagde jeg på bunden herovre. Den skulle jeg have lagt på spidsen af den der jetjager, og bunden er her, og toppen er der, toppen er her. Og det var jeg så ikke engang født nu. Det var det bare. Anden gang, at vi har set, at entry skal være på en tidligere week. Ja, sit, ja. Det beviser jo også bare, for Simon også, når han nu ser optagelsen også, men også for ellers andre, der er her i aften, at man, lige præcis McDonald's, der gør det ikke noget, vi lige masserer entry lidt, at det betyder faktisk noget, for du kommer ind på et super vildt sted, på en wick, lige blive ind på spidsen af en wick, og så kommer der sådan en bevægelse her dagen efter. Så det er virkelig de her bevægelser dagen efter, hvor der er et stort potentiale. Men jeg synes efterhånden, i min egen backtraining af McDonald's, at du skal komme ind der sidst på dagen, fordi dagen efter, der er løbet gået kørt. Ja, vi har i hvert fald en retning rigtig. Ja. Hvor ligger vi henne nu? Altså, det er jo smukt med det her support resistance, hvordan det skræmmer, det bare virker, ikke? Vi tager lige den her ind. Alene på grund af det, jeg ser herovre, hvis jeg fuldstændig ignorerer, hvordan linjen ellers ser ud. Og det er så der, den lukker, ikke? Men det er ikke en linje, der er nær så kraftig, som den lige brød igennem. Vi har 5 minutter tilbage. Så, vi tager os ned. Klokken er 12.30 her. Lad os se, om vi kan komme ind på en på den der. Jakob, du ændrede din profit trigger til 1,3 i stedet for 1,2. Hvorfor gjorde du det? Det var ud fra min backtrading. Jeg synes, der var mange gange, at jeg nåede 1,3. Okay. Ja, den er den kommet i hvert fald ind i. Jeg kom ind et candle for sent. Det var sådan der.
Jo. 39 her næste dag allerede. Ud at se, hvad har vi af supportlinje herovre. Der er ikke, ikke den samme kraft i, som det vi ser ellers. Den hænger lidt ud i ingenting lige nu, så lad os lige se, hvor vi skal hen. Og det her, vi gør nu, det vi lærer både strategierne at kende, men vi lærer jo også særdeleshed McDonald's at kende her på en Teams. Med de her indledningsvise gode bevægelser. Ikke? Vi er i gang med at lægge op til endnu en breakdown her. Og spørgsmålet, om vi kan komme ind i den på en ganske kort retest. Kunne vi? Og her har vi 13.30, 14.30, sidste punkt på dagen. Fy for dævlen. Og så laver vi selvfølgelig en double bottom på dagen. Tak for det. Lad os for princippet skyld lige flytte vores stop loss derned. Jamen, det er på et forkert farve lys. Jep. Men det er i slutningen af dagen. Altså, jeg har erkendt, når vi laver de her timeshandler, så har jeg sat den her med, at det skal være i min retning ud af spil, fordi jeg som regel altid følger min stop loss på den sidste time på dagen. Hvilket faktisk betyder, at når vi er færdige med at backtrade her lige om lidt, så skal jeg flytte nogle stop loss på de tre, jeg er inde i. Og ude. Ude igen, Henrik. Har du den? Det kan du tro, jeg har. Resultatet blev minus 1,93. Wow. Nå, det var jo ikke mega imponerende, men det gør, at vi lærer godt nok aktien at kende og få testet nogle ting. Jeg kunne jo godt have den her mistænkt for at vende syd på her, men lad os nu, vi giver den lige en dag mere eller to, og så lukker vi for dagens show, podcast show. Det her, det var første lys på dagen, ikke? Det er bullish, jeg vil. Men det lukker og åbner samme sted, ikke? Og der er en masse bevægelser, som lukker samme sted, så kører den op, og så nu kommer til at ligge og chokke rundt her. Jeps, sidste lys på dagen. Så vil jeg påstå, at vi er noget bullish. Så der var vi jo heldige at blive pinget ind. Men jeg tror desværre, er vi ude her? Nu må vi se på næste lys. Det er vi i hvert fald nu. Så fik vi lige 1,2 hurtigt ovenpå der. Skal vi ikke kalde det en aften? Med backtrading af McDonald's? Jeg er ikke personligt, jeg er slet ikke færdig med at backtrade McDonald's. Vi har lavet nogle gode handler på den her det sidste stykke tid, så den synes jeg er interessant. Og det, der er interessant med McDonald's, er jo, at den afviger fra mange af de andre aktier, vi plejer at handle. Altså, vi plejer at handle de her teknologiaktier, Apple, Amazon, AMD, MU, alle dem der også, som har lidt nogle bevægelser, der ligner hinanden. Og det fede McDonald's er, det gør den ikke. Og vi har nu lært den så godt at kende, at vi kan stort set kan se på den på chartet her og se, hvor er 9.30 amerikansk tid, altså 15.30 dansk tid. Det er... En ting mere, Peter, det er, at den gapper ikke ret meget. Nej. Så man bliver ikke, man får ikke de der gap and goes, hvor man bliver wicked ud med 1,4, fordi man går langt under ens stop loss. Præcis. Ja, det var godt nok voldsomt, det der skete med eksam i dag. Skal vi se, om vi kan finde den lige for eksempel skyld. Ligger den ikke her i min røde bunke. Så skriver vi den bare ind. I går aftes, der kiggede Jacob og jeg på Exxon. Og hvis vi lige spoler tiden en lille smule tilbage til, nu skal vi se, til Exxon her. Når vi ser på den her, så har vi jo en aktie, som stærstæpper op og er stille og roligt. På starten på dagen, zip, og så lige ud, og så ellers
Så Jakob og jeg tænkte, vi tager den her på en retest her, og så skal den egentlig bare fortsætte opad, som den plejer. Det kan godt være, at den lige skulle have en dag mere lige ud, men ellers så var det opad. Og så fra morgenstunden af, det er jo så 15.30, men fra morgenstunden af, der kan jeg jo ned over vores stoploss. Den åbner her og kører ned, og vi havde stoploss her omkring. 0, eller 1,4 tab. Det var, som man siger på tysk, neder. Sådan der. Okay. Spørgsmål, kommentarer eller vidige bemærkninger til vores backtrading i dag? Det betyder ikke rigtig noget for mig, at vi ikke kommer ud med en hel masse penge. Det er altid sjovt, når vi gør det. Men det, der er vigtigt, er, at vi lærer aktien at kende, og vi lærer vores strategier at kende. Og det synes jeg faktisk, vi gjorde rigtig fint på McDonald's. Så den her kommer selv ligge på YouTube, så I altid går tilbage og kigge på den, og se, hvor I skal se dagens resultat. Nej, det vil jeg slet ikke interesseret i. Hvad er det? Minus 0,73 er. Med hvor mange handler? Med, skal vi se, hvor mange blev det? Det blev 9 handler, hvor jeg kun 3 var vindende, så det er faktisk rimelig godt gået. Ja, det må sige. Okay, jamen gentlemen, jeg har nogle stop loss, jeg skal have flyttet rundt på. Mest på bærehandler, jeg nok er nogen. Og så ses vi også i Slack derude. Og så kan vi jo glæde os over, at vi er 100 ude i Slack nu. Ja, det er lidt fedt. Det er fedt. Det er lidt fedt. Vi ses. Tak for aften. Hej. Tak for aften. Selv.